Svaret, ærlighed. God aften, Katrine Lilleør og Farshad Kolgi. Farshad, vi skal kigge lidt på det her begreb ærlighed, fordi det kan jo have konsekvenser. Skal man være ærlig for enhver pris? Det synes jeg. På lang sigt er det det eneste, der kan betale sig. Det har faktisk ærlighed har her for nylig kostet dig et parforhold. Hvorfor det? Ja, altså i et hvert parforhold, så kommer man på et tidspunkt kommer man frem til et punkt, hvor man tænker, okay, er det den samme vej, vi vil, eller ej? Og desværre, så fandt vi så ud af, at det var vidt forskellige veje, vi havde valgt. På kort sigt, så gør det rigtig ondt. Det gør det stadigvæk, og det er rigtig, rigtig hårdt. Men jeg tror, på lang sigt kan har den svære beslutning gjort, at man så måske kan opnå lykke. Fordi jeg tror på, at man, hvis man er ærlig, så opnår man også lykke. Svarer du ærligt på alt, hvad du bliver spurgt om, Katrine? Ja. Hvad din partner spørger dig om? Altså, jeg ved, at når man når sådan en vis alder, så har man opdaget, at det er det eneste, der dur i et parforhold. Det er at være overhovedet så ærlig som muligt hele tiden. Men ærlighed kan jo give problemer, enten at den anden spørger om noget, de måske fandt så ud af, da de fik svaret, det ville de helst ikke have hørt. Eller altså folk kan blive kede af det, eller man kan skændes, eller det kan udløse nogle ting. Jo, altså, men det er jo det, at man kan godt være kærlig og ærlig. Ikke? Der er mange måder at være ærlig på. Og det er jo sådan, at når man elsker hinanden, så er der altid noget byggeligt at sige i den ærlighed. Så der er gode og dårlige måder at svare ærligt på? Ja, det er for det første. Man kan godt tænke over, at man i hvert fald godt kan sige det på en sød og byggelig måde, så den anden ikke bliver alt for ked af det. Man kan også overveje, om man altid skal sige det hele, eller om man skal indimellem tie stille og lade være med at volontere alle disse oplysninger. Ikke? Men hvad hvis man bliver spurgt direkte? Jamen, så synes jeg, man må svare ærligt. Altså, det har noget at gøre med, at løgn er jo at skjule sig fra hinanden. Og det må et kærlighedsforhold, det må gå ud på, at man netop kan være, som man er hos hinanden. Og også selv opleve, at man ikke behøver at lyve, men man kan godt blive elsket af den anden, selvom at man siger usympatiske ting, den anden ikke bryder sig om at høre. Man kan så også diskutere, hvis man er den, der stiller spørgsmål, om man skal stille. Jeg vil bare lige lave en lille test med jer, fordi Farshad, vil du svare ærligt, hvis din kæreste spurgte dig, hvor mange har du haft sex med før mig? Ja. Det vil du svare på? Det vil jeg svare ærligt. Hvis hun spurgte, tænker du på andre end mig, når vi har sex? Det vil jeg også svare ærligt på. Ja. Har du nogensinde elsket nogen så højt, som du elsker mig? Ja, jeg vil også gerne svare ærligt på det. Også selvom svaret var... Ja, det har jeg, fordi jeg tror, det er utrolig vigtigt at først og fremmest i et parforhold at være ærlig over for sig selv. Og vide, hvem man er, og hvor man kommer fra, og hvor man vil hen. Ærlighed over for sig selv er det første. Og så skal man også huske at sige til kæresten, eller at være klar over, at det du elsker mig, det er også min fortid. Altså min fortid, alle de kvinder, jeg har været i seng med, alle de mennesker, jeg har elsket i sin tid, alt det har skabt mig, det har formet den person, som du elsker. Så hvis du vil have mig, så skal du også ligesom få min historie at vide. Og det, men udgangspunktet, hvis man er ærlig over for sig selv, så behøver man ikke at svare på de spørgsmål. Fordi så er det implicit, at man stoler på hinanden. Vil du, det er i hvert fald min naive måde at tænke på. Hvis der sidder en ny kæreste og siger, hvor mange har du egentlig været i seng med før mig? Jamen altså, det vil jeg jo så forsøge at begynde at tælle mig frem til. Altså, jeg har ved, at da du spurgte også tidligere i dag, om der er noget, jeg vil lyve om, så tror jeg måske i virkeligheden, det eneste, jeg kan finde på at lyve om, det er, hvor afhængig jeg er her. Fordi du i virkeligheden er meget afhængig, eller ja, meget lidt afhængig? Fordi jeg i virkeligheden er meget afhængig af min kæreste, og det er det eneste, jeg måske godt kunne finde på at pynte lidt på, som jeg står her og fortænkt mig om. Så er det godt, men du kun siger også tre her nu. Ja, ikke? Men alt det andet, det er netop, det er jo også en måde at være ærlig på, ja, kan man sige. Nemlig. Men er der nogle ting, kan man sige, hvor man måske skal enten lade være med at stille spørgsmålene, eller lade være med at svare, hvis de så endelig blev stillet? Er der nogle generelle områder, hvor man siger, der er ingen grund til det? Altså, det er en god idé, synes jeg, som alle forhold mellem mennesker, kan man godt tænke et par led frem, når man spørger folk om noget. Også om meget intime spørgsmål, selvom det er ens elskede. Ja, måske netop der. Man har jo lov til at være menneske stadigvæk adskilt fra den anden. Og man kan jo godt prøve at overveje en gang imellem, om man virkelig vil have svar på de spørgsmål, man stiller. Fordi selvom man elsker hinanden med hud og hår og også fortid, så kan der jo godt være alligevel nogle billeder og nogle billeddannelser, der kommer op. Altså, hvis man hører om de hede kærlighedsforhold, du tidligere har haft. Ja, det er jo lige for det. For det første, ligesom i hver form for kommunikation, man skal have situationsfornemmelse, og timing er utrolig vigtigt. Men jeg tror også, det er vigtigt at ligesom... Nu tabte jeg troen. Ja, men det er virkelig, at det er ærlighed med modifikationer. Enten man skal være opmærksom på,
hvordan man svarer, hvis man bliver spurgt om noget, om man skal svare på den gode eller den dårlige måde. Og det er den ene ting, men også hvor meget man skal spørge om i virkeligheden. Ja, altså hvis du spørger om en ting, for eksempel hvis jeg nu spørger min kæreste eller et eller andet, synes du, nu er det mand, der spørger, synes du, jeg ser tyk ud i de her bukser, så skal jeg også være parat til at få et ærligt svar. Ja. Altså hvis jeg kun vil have ro, så skal jeg nok ikke stille spørgsmål, som måske har konsekvenser af, at hun siger, jo, du siger godt nok ordentligt. Så man skal tænke sig om på begge parter i parforhold. Kan vi ende med at konkludere det, inden jeg siger tak, fordi I kom? Helt ærligt, ja. Helt ærligt. Tak, fordi I kom. Tak for invitationen. Vi synes ikke, der er grænser for, hvor ærlig man skal være i et forhold. Vi synes, man skal vide alt om hinanden. Når man er i et parforhold, så synes jeg, det er vigtigt, at man har sit eget liv, som man ikke nødvendigvis behøver at fortælle sin partner alt. Der er ting, som jeg ikke fortæller min kæreste, men som jeg fortæller til mine veninder. Det kan for eksempel være, hvis jeg har nogle problemer med kæresten, så vælger jeg at gå til mine veninder først. Man skal være 100% og være ærlig i et parforhold, hvis man kan stole på hinanden.